Halløj, det er mig, Mette Ruse fra Knap og Lap. I dag er det lørdag, og jeg tænkte, at det jeg gerne vil i dag, det er, at jeg vil gerne teste nogle af de der sommerbukser, som man laver sådan nogle store stykker, man binder foran, og så binder man det andet stykke nede bagom og bagpå. Og der skal man bruge sådan et par bukser, man rigtig godt kan lide i forvejen, som jeg har tænkt mig at tegne af fra. Og så skal jeg måske teste i det her meget lækre blødstof. Og jeg havde også overvejet, måske hvis jeg når det i, jeg ved ikke om jeg kan vise det, at jeg vil teste det i det her gardinstof, som har sådan meget fin rund blonde på. Så kom forbi, hvis du tænker, du også har lyst til at teste og lege. Og så har jeg sådan en rigtig god dadelbrownie, hvis nogen de har lyst til det. Glutenfri, hvis det skulle være. Kig forbi, jeg vil glæde mig til at se jer. Hej.